prøver at skjule noget. Jeg forlanger at få at vide, hvem hun er. Jamen, hun er fra Nørrefjern. Og det er en meget lang historie. Ja, og jo før I begynder at fortælle den, jo hurtigere bliver I færdige. Jo, ser du. Det hele begyndte i en fjern landsby, hvor hun voksede op. Og det eneste, hun ville, det var at komme væk. Ud i den store verden. Og opleve alt det, som folk kun drømmer om. Rejst i både syd og nord, trukket tænder ud på Eskimoer. Varme fødder i Sahara-sand, mens kamelen kiggede efter vand. Oceaner har hun sejlet til, og i Mekka der bad hun en bøn. Men det bedste der skete, det er som vi fortæller nu. Usandsynligt. Han er sammen med sin far. I Kina.